Dansk Autohjælp har stationer i hele landet og flere end 800 redere, som står klar til at hjælpe, når uheldet er ude. Dansk Autohjælp tilbyder autohjælp i situationer, hvor der eksempelvis er behov for bugsering, starthjælp, hjulskift, fritrækning, nødreparation. Kort sagt, Dansk Autohjælp dækker enhver situation. Nu har jeg jo haft dem kaldt ud her til morgen, og det gik ganske fint og hurtigt. Jamen umiddelbart så har jeg egentlig haft gode erfaringer, og de har været der til at hjælpe mig i det omfang, jeg har brug for det. Det har været godt. Rigtig fint. Altså man får en god betjening. Den kom hurtigt. Da jeg ringede ind, der kunne de fortælle, at de ville være herinde for en time, og det at holde stik, det synes jeg er en god ting, at man får ligesom en horisont på, hvornår de vil komme. Det gik jo hurtigt, og jeg kunne komme ind i min bil. Jeg har haft indbrud, så det har været lidt svært at komme ind i bilen. Ja, det er hurtig assistance, og så skal man ikke selv ud og rode. Altså, jeg synes, det er godt, de kommer hurtigt. Jeg kan godt lide at få en god telefonbehandling. Altså, i stedet for at sidde i kø og vente på alle mulige, der var der en rar pige, som tog imod det her opkald og sendte dem ud med det samme. Og derfor kan jeg kun varmt anbefale at bruge Dansk Autohjælp. Dansk Autohjælp. Professionel service til professionelle kunder. Dansk Autohjælp. Tryghed på vejen.